Ja, hvad fuck er det? Jeg er ret nervøs. Power pose. Jeg har virkelig meget svedklæder til mig. Så jeg stresser lidt meget over det. Så det er meget presset på tid. Holy shit. Goddag. Vi er på dokken. Jeg skal have læst op til en eksamen. Det er bare om at komme i gang. Altså, jeg tror, jo mere man gror det, desto større bliver det op i ens hoved. Så jeg skal egentlig bare få det gjort. Den eksamen, jeg læser op til nu, er en eksamen, jeg har dumpet før. Så nu er det op på hesten igen. Læse. Og så forhåbentlig få mere ud af det den her gang. Ja, jeg er ikke den eneste, der har fået ideen om at tage ned på dokken og læse. Min næste eksamen, det er her i overmorgen. Jeg er dødnervøs, og jeg har været nødt til at konstatere, at jeg er faktisk ikke vildt god til det med eksamen. Jeg føler, at uanset hvor meget jeg får læst op, så er der altid det mere, jeg kan læse op. Jeg stresser lidt meget over det, så jeg er faktisk i decideret ringe humør. Jeg føler, at nogenlunde jeg kan teorien bag det, men jeg er bare bange for, at klappen går ned. Hvis jeg skulle op nu, så tror jeg, at jeg ville dumpe den. Jeg har lige hele resten af i dag og hele dagen i morgen, og det bliver hele dagen. Det bliver nok fra 8 til 22 til at få læst op på det sidste og få styr på det sidste. Så det skal nok gå, tror jeg. Jamen, velkommen ind. Vi sidder bare. Han øver jo. Det er vores projekt, som vi skal fremlægge til selve eksamen. Vi skal helst nå at gennemgå hele vores projekt, der er sådan nogle af 40 sider på 7,5 minutter. Så det er meget presset på tid i hvert fald. Den her eksamen, vi skal til, det er jo lige om lidt. Det er faktisk om... I dag har vi mandag, så det er på onsdag, vi skal op. Nå, skal vi tage det sidste gang, og så kolder vi den dag. Ja, og det, nu bliver det bare den bedste nogensinde, kan I mærke det. Jeg er klar med tiden her. Vi skal ramme 7,5 minutter. Woo! Power pose. 1, 2, 3, start. Vi er gruppe 2. Så skal vi diskutere de her resultater, vi har opnået. Bånd omkring de her opvarmede billeder. Skal vi lige tage et moment, gutter? 7 minutter og 28. Altså lige pc, så er mavefornemmelsen ret god, vil jeg sige. Jeg føler, at vi har styr på det. Vi har høvet den mundlige del nu her. Så det, nu er det bare lige at gå hjem og øve det næste gang. Og ja, så kryds fingre for, at ens underviser og sensor også synes, man har skrevet et godt projekt. Nå, jamen vi ses onsdag. Thank you for today. Selv tak. I må have det godt. Vi ses. Vi ses. Jeg har nu læst hele dagen. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Jeg føler, jeg er okay styr på det. Klokken er 11:30, og jeg vil gerne op klokken 7, så det bliver ikke 2 timer søvn. Men sådan må det jo være. Åh, der kan vi se. Så ses vi i morgen. Jeg håber virkelig det. Jeg husker rigtigt, at det er klokken 9, ikke klokken 8. Jeg har faktisk ikke sovet vildt godt. Jeg er vågnet klokken 6 og meget rundt forvirret. Jeg er ret nervøs. Jeg føler, at jeg har fået styr på det, jeg skal have styr på. Men jeg er spændt på at se, hvad det er, der forventes. Og hvad det er for nogle opgaver. Det kan være, at jeg er uheldig at blive stillet i nogle opgaver, ja. Som er den type, jeg har mindst forståelse for. I går blev vi ved indtil klokken 11:30. Med at læse. Ja, det er resterne derfra. Den her flaske, det er faktisk det er vores beholder til demineraliseret vand til strygejernet. Tro det eller ej. Ja, det lyder ikke rigtigt, men den er god nok. Jeg er ikke den store Schweppes Lemon fan. På hvad jeg har husket rigtigt, hvad det er for nogle lokaler, vi skal være i. Jeg føler altså lige op til en eksamen. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at spise morgenmad eller noget som helst. Så jeg har prøvet at køre noget drikkejoghurt ned. For lige forældre ned i maven, og lige om lidt, så kommer resten af gruppen, tror jeg faktisk. Så skal vi lige sidde og tage den mundlige del lige en sidste gang. Måske bare lige for sådan en sidste god oplevelse, lige når man går ind til eksamen, er ret dejligt at have. Også bare lige, at vi alle er trygge ved hinanden, og det er, ja, der er noget med at komme igennem sammen på en eller anden måde også. Heller, det var rart, du kunne være her. Ja, der er god stemning. Lige nu har jeg det faktisk fint nok. Jeg er ikke så nervøs. Jeg tror, når jeg går ind, så tror jeg ikke, du skal spørge mig det samme og få samme svar. Jeg tror faktisk, det rammer ind, at man lige om lidt. Jeg tror, der er en 20 minutter til. Når man lige kommer ind ad døren og sådan noget, så tror jeg, den rammer lidt mere, end den gør lige nu. Det er i forhold til, at vi nævner på et tidspunkt, at der er nogle stoffer, der er giftige for mennesker i store mængder. Ja, jeg ved det. Ja, hvad fuck er det? Og hvad er store mængder?
Altså, jeg synes lige nu, jeg kan godt mærke det. Vi også har noget, jeg også næsten har eksamen, og synes jeg, så det er meget spændende. Der står de derinde. Sidste var eksamen, der var jeg en god knægt. Der kom jeg 20 minutter i. Og det var åbenbart alt for sent. Jeg ved ikke, hvornår folk de dukker op til de her eksamener. Jeg har ikke fået spurgt. Men der sker ikke noget før sådan noget 3 minutter inden eksamen går i gang. Jeg ved ikke, hvorfor man vælger at komme i super god tid. Jo mere man kan sove, desto bedre klarer man sig akademisk. Powerpose. Jeg har virkelig bare svedflader, tror jeg, men ja. Hallo. Goddag. Er I klar? Sådan sikkert. Klar, som det kan blive, tror jeg. Så hvis I vil med ind og stille op nu? Jo. Ja. Er den der? Nå. Mega den. Kan I se? Vi kan se. Super. Det er nok det vigtigste. Ja. Ses på den anden side. Lige nu har vi lavet sådan den mundlige fælles præsentation. Og det gik rigtig fint. Jeg har intet fornemmelse af, hvordan tiden har været derinde. Men de stoppede os ikke, så jeg tror, vi har kørt den okay. Og nu skal jeg så ind til den mundtlige del selv. Jamen, jeg tror, de vil hente mig på et tidspunkt, når de lige har snakket vores mundtlige del færdig. Så det er spændende. Han var lidt utilfreds med det billede, vi havde med. Og sådan, det der billede med, jeg selv taget det. Og Mads var sådan, ja. Jeg sådan, nej Mads, det har vi ikke. Jeg har taget veninde med, som moral support og øl medbringer. Det er jo vigtigt, når man er færdig. Spændende. Lidt spændt. Fordi man har ikke fået at vide nu, om det er gået godt, eller man har stået og snakket lort, eller... Ja, altid lidt spændende lige her. Godt nok, de er langsomt til at hente mig lige nu. Men ja, de har jo sikkert noget, der lige skulle snakkes om. Det er jo så fint! Ej, vi snakker lang tid. Nej, der kommer nogen, der var nu, tror jeg. Mange tak! Altid den nærpind, bare stå der og vente. Ja. Når man kommer til eksamen, så kan det nogle gange være lidt lang tid siden, man har set folk. Så her efter en god gang læseferie. Er det jo altid hyggeligt at se folk igen. Godmorgen. Er det ikke automatisk dør, eller jeg holder... Jo, vi sæt. Lad række 1-4. Tak. Den har mavefølelsen. Der er spænding på. Nu ser vi, hvordan det går. Ja, jeg tror på det. Den her gang tror jeg på det. Held og lykke, André. Pøj, pøj. Ja. Ej, det var da godt nok en sjov oplevelse. Og jeg føler, at jeg har så aggressive svedfælder. så det har lige været op til, at nu står jeg lige herude og venter på voteringen. Der er blevet sagt noget forkert, og jeg var lige ved at hoppe i samme fælder, så blev jeg ved at rette mit overvalg. Og jeg er sådan, jeg nåede lige godt, inden jeg gik ud. Ja. Der er masser af spørgsmål. Også nogle spørgsmål, jeg slet ikke fattede noget om. Men nu må vi se. Skal jeg bare se, om jeg er den første dumper? Jeg havde det her. Jeg ved, man kan ikke gøre mere. Og så kan man huske alle de gode svar. Det kan man huske lige nu. Nu må jeg gerne være snart for overstået. Ja, det var dig. Dejligt. Tak for. Puha. Jamen, det er sjovt. Jeg tror bare, der er en eller anden aftale for en her, så jeg skal hele det her semester. Jamen, jeg er i hvert fald bestået, så skål. Nu er jeg altså overferie. Ej, det skal du ikke sige så højt. Derfor er der eksamen. I lige måde at vende. Så er der kommet svar fra eksamen. Jeg er virkelig nervøs. Jeg aner ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg ved slet ikke, hvor niveauet ligger. Det er næst sidste forsøg. Det vil sige, hvis jeg skal op igen, gud forbyde det, så har jeg bare så meget mere pres at skulle leve op til. Der. Det blev sgu sætte tital. Det er meget, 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 meget tilfreds med. Jeg ved ikke, om han har fået en andens opgave tilfældigvis. Jeg ved ikke. Det er fedt. Det er fedt. Det er mega fedt. Det bliver en god dag alligevel.